Dagen, jeg har ventet på i rigtig lang tid, den er her. Endelig, EA har droppet en Ultimate Team, eller Football Ultimate Team, så det og det hedder stadig FUT, fordi F'et før, det stod for FIFA, og det er jo så ændret nu. Fordi det virker bare mærkeligt at kalde det UT, sådan en UT-draft, det lyder dumt. Okay, Football Ultimate Team, fedt, så kan vi holde fast i FUT. Deep dive, hvor vi forhåbentlig bare får generelt mere at vide omkring Ultimate Team. Det ligger lidt i navnet. Så der er en video her, som den er 3 minutter. Okay, det er jeg svæver, det er nærmest længere end traileren. Så jeg håber, der er nogle nyheder her, som er lidt spændende. Så med det, lad os op ind og tjekke den, og så kommer vi ind og læser om detaljerne og sådan noget længere nede, går jeg ud fra. Okay, lad os se, hvad de har at cook til os i Ultimate Team. Jeg rater, hvordan det er Angry Jens og Pieface. Så kan det lige så godt blive mig næste år. Ja. And loads more updates from community requests. Okay. Community request. Altså, det er jo basically, hvad vi har sagt, vi gerne vil have. Og jeg vil gerne have en ny draft reward. Vi vil gerne have en gammel VL tilbage. Men jeg tænker ikke, det er den vej, de er gået. Take it away. Så. Thanks, Billy. Hvad starter vi med? Der er den. Mine damer og herrer. Tunnelen er tilbage efter flere år. Var det FIFA 21, vi havde den sidst? Så er tunnelen til pack-animationer tilbage. As well as building on familiar features. Og den ser fed ud. Our biggest update to Ultimate Team is the addition of 5v5 matches, yeah, called Rush. Rush. Rush is a brand new 5-a-side experience. Ja, 5v5, det ved vi. Hvor den ene er keeperen, så dig og tre venner. Whether you're by yourself or with friends, matches are always. Du kan selvfølgelig også spille selv, bare rolig. Played with 4 people and an AI goalkeeper on each team. Ja. Bring in a player from. Hvad er alt det her ude? Suggested players, og så er der tid på, eller hvad? Nå, det er selvfølgelig, fordi du skal ind i en kamp. Du kan ikke bare sidde og holde dine modstandere hen. Og hvad står der så? Rush point bonuses, og så point per mål. La Liga spiller, det er måske nogle krav, eller sådan noget. Your club, and you'll control them for the entire match. And together, the players clean. You will complete team bonuses, earning everyone. Ja. Rush points. Okay, så vi er. Så når I vinder som hold, så er det ikke kun ham, der for eksempel anfører, der får alle de her ting her. Det gør I alle sammen. I får alle de der bonus rush point og selvfølgelig coins. New rush events will be released throughout the season. Silver rush. Okay, det er stilet nok, så er der sådan forskellige krav eller hvad. Og team up with friends, take on the world, tally up your rush points to reward for each of your ultimate team clubs. Ja, jeg kan godt lide det. That will allow you to use different players from your club and earn rewards. It's the perfect complement to the intensity of rivals and champs. Og du kan selvfølgelig lave, ja, fælles jubelscener. Det er ret nice. Completely overhauling tactics in Ultimate Team. Giving. Ja, okay, får vi så mere videre om, hvad det her IQ det er nu? Det gør så ud fra, hvordan spillerne tænker anderledes, og hvordan det hele det bare er anderledes nu. At de er gået lidt væk fra alt det der offensiv, ultraoffensiv, og så gjort det, I don't know, sådan box til box i stedet for. You more control for eksempel. Your team behaves on and off the ball. Ja. Manager items will now. Så det er jo lidt af det, vi havde. Det lyder bare anderledes. Manager presets. Ja, det var der spillestil. Tactical presets that make it easier than ever to. Ja. Short passing, aggressive, the defensive approach. Based on their real life style of play. And with the addition of player roles, there's even more opportunity to customize your players. Shadow striker. Ja, det er nogle helt nye ord, vi får at vide. Men ja, nemlig, så får de bare alle sådan en rolle, og så står der så, hvad de er gode og dårlige til, eller hvad? Ikke dårligt. Og så kan man give dem hver deres rolle. Hey, jo, okay, der kom lige pludselig rigtig meget på. Men det er jo nok, fordi han har sat til at kunne spille 4 forskellige positioner. Og så, jeg ved ikke, hvad en half winger er, men okay, jeg er nysgerrig. In FC 25, EVOs will be less restrictive, allowing you to use your favorite players more often. Fit. Tired of all your EVOs being green? This year, you can add backgrounds, borders, animations, and even sound effects. Smart thing, but fit. And we heard your feedback. We're excited. Så, hvad siger feedbacken? Inden vi kommer til feedbacken, hvis I var i tvivl, så basically, de har bare sagt, at EVOs det bliver nemmere, og der er større chance for, at den spiller passer ind i de forskellige EVO, så det er jo fedt. Duplicate storage, det glæder vi os alle sammen til. Så vi skal sidde og kviksælge, eller sidde og tage billeder med telefonen, for at gøre at lave en SPC. Så kan vi bare smide dem derind. Which can be accessed from squad building challenges. Ej, fedt. Also removing contracts. Players and managers will no longer need contracts to keep playing for your club. Ja? Okay, fjerner kontrakter. Weekly rewards will now be based on a new point system. So even if you draw, you'll still progress. Dejligt. Dejligt at rent faktisk kan spille uafgjort i Rivals, så det ikke bare føles ligegyldigt. And relegation is back.
We're decreasing the total number of checkpoints and allowing players to be relegated when competing at the highest divisions. Okay, okay, ryk ned. Det giver også mening. Will no longer use your rival's rank for matchmaking and instead use form, ensuring that players will always want to compete. Godt langskud. Jeg ved ikke om man kan gøre det der i spillet. Det håber jeg lidt. Det er så faktisk ret fedt. We've got an all new ultimate team stadium. Okay, stadion er ligeglad med. Det må jeg sige, det siger mig ikke. That reflect your squad choices and highlight the most dangerous players on the pitch. We're excited about the between Rush, FCIQ, Cosmetic Evos and some long awaited community updates. Buffon, fælles jubilæscene, glæder jeg mig til at lave Rush. We'll see you on the pitch. Ja, okay. Oh, you absolutely will. This sounds unbelievable. Jeg behøver ikke høre. Oh, skal vi lige gå på med jubilæscene? Koldt. Okay, og nu er det så på tide, at vi dykker ned i ja, alt det nørdede. Nu har vi jo set video, nu skal vi til at læse, eller jeg skal læse. Og jeg har faktisk lige gjort det her på engelsk. Niller sagde, du kan godt få det på dansk. Han har sendt linket på dansk. Det gør det nok lidt mere overskueligt for alle, hvis jeg gør det på dansk, eller hvis I ser det på dansk, teksten. Det betyder heldigvis også, at jeg har en forståelse for, hvad jeg rent faktisk snakker om, fordi jeg har lige været igennem alt det her. Men lad os starte fra en ende af. Rush, vi har allerede hørt meget om det i løbet af sommeren, hvor vi har fået fortalt om, hvad det er. Og nu er de så bare gået lidt mere i detaljen, i hvert fald i forhold til den her Ultimate Team-del. Så det kommer vi selvfølgelig ind på. Vi kommer ind på IQ, vi kommer på stadion, vi kommer ind på alt det her kosmetiske Evos, som nu hvor jeg har gået mere i dybden med det, faktisk ser ret fedt ud. Men vi starter med Rush. Og jeg ved ikke rigtig, hvor meget der egentlig skal siges, fordi I har nok hørt både den seneste video, jeg har lavet omkring det her, men også bare generelt de nyheder, der har været omkring det. Sådan, ja, det er ikke fordi, de kommer med så meget mere. Vi ved, at det er et 5v5 game mode, hvor du kan gå ind alene, eller du kan gå ind sammen med dine venner, og så styrer du en person hver. AI'en styrer altså målmanden til computeren, den er målmanden er computerstyret. Så det er dig og tre venner, der bare skal på et eventyr. Og nu har vi så fået lidt mere at vide omkring alt det her Rush-poeng, som jeg synes er ret fedt. Og de har så også fortalt, som vi har set, at der kommer til at være events, altså begivenheder. Når du spiller Rush, så skal du først vælge en begivenhed. Og Rush-begivenhed i Ultimate Team er designet til at give dig ekstra trupsammensætningsmæssig sikkert ord. Udfordring ved at begrænse antallet af spillerkort, som du kan tage med ind i begivenheden. Så det ikke bare er, okay, du tager Van Dijk, så tager jeg en papir, så tager du Neymar. Nej, de kommer til at sige La Liga Rush den her uge, og så kommer de til at gøre det omkring alt muligt. Det kan være lande, det kan være regioner, det kan være ligaer, det kan være klubber, det kan være sjældenhed. Så der er altid nye krav, som man ikke kører død i det. Det er godt lavet, jeg synes det er fedt. Og ja, så er der selve trupsammensætningen, hvor de siger, og det er en del, ser jeg frem til, at du skal arbejde sammen med dit hold for at vælge spillere, du kan præstere, eller der kan præstere på banen og opfylde krav for at optjene det maksimale antal rush point. I har 90 sekunder til at vælge de spillere, som I vil bruge. Husk, at I hver især kun kan bruge den spiller, som I vælger. Du bliver ikke tilladt på samme hold. Det gælder også forskellige versioner af den samme spiller. Så nej, du kan ikke lige have inform Neymar og normal Neymar. Når alle spillere låser fast på et valg efter timeren udløber, begynder matchmaking-processen, hvor dit hold parres med et modstanderhold. Jeg håber ikke, man skal bruge alle 90 sekunder, hvis man bare... Altså, jeg går ud fra, at det er sådan noget, du ved på forhånd. Fordi du tager jo en spiller fra din egen klub. Det er nok nemmere, når man er sammen med venner, måske. Fordi hvis jeg ved, okay, jeg har Bellingham i min klub, og vi kører La Liga Rush event, så siger jeg på forhånd, hallo, boys, jeg har Bellingham. Er der nogen, der har Kunde? Er der nogen, der har Vinny? Jamen, fedt. Men hvis man ikke aftaler det på forhånd, så bliver det 90 sekunder fyldt med kaos, og der er også nogen, der kommer til at trolle. Jeg glæder mig allerede. Og så er der det her optjening af rush point, som vi ikke rigtig ved så meget om. Men nu ved vi i hvert fald, hvordan vi får det. Basically bare ved at spille, og så lytte til EA, når de har nogle krav. Så skal vi udfylde de krav. Så den hurtigste måde at optjene rush point er ved at vinde kampe med dine venner i din gruppe, men der er mange måder at tjene rush point på. Vinde en kamp, spille en kamp, spille venner, gennemføre blokke og vinde flere rush kampe i streg. Og så tænker man så, hvad er det her blokke? Jamen det er jo så det der med, at du lever op til det, de beder dig om. At du har en brasilianer, så får du lige de der 200 point der. At du har en angriber, en eller to CM, så får du de 500 point der. I stedet for at du bare siger, nej ved du hvad, vi spiller bare det hold, vi har lyst til. Men mit bud er vel, at det ikke burde kunne lade sig gøre, hvis du spiller et La Liga event og bruger, lad os sige, Premier League spillere. Men det ved jeg ikke nu. For der står, at det er valgfri udfordringer, som dit hold kan løse i fællesskab. Inden for hver rush trupsammensætninger får dit hold op til 5 blokke at gennemføre. Blokke giver dig mulighed for at optjene flere rush point, og de bliver ændret fra begivenhed til begivenhed. Så det kan godt være, at du faktisk bare frit kan spille med dem, du vil, men så er der ikke rigtig nogen pointe i det. Men hvis du vil have de her rush point, så skal du gøre det, de beder dig om i de forskellige blokke. Så får du sejr, point, multiplikator, bonuspoint, bonuspoint for mål og sejr. Ja, det er fint. Det skal nok blive sjovt, og det skal nok blive fyldt med kaos, så jeg glæder mig personligt meget til selv at spille det. Så er der det her målsætninger i Rush. Der bliver gjort en Rush målsætningsgruppe tilgængelig hver uge, så du kan optjene præmier baseret på antal Rush point optjent den pågældende uge. Så hver evig eneste uge, så er der noget at spille for. Ret fedt. Du kan øge antallet af Rush point, som du og dit hold tjener i kampe ved at deltage i Rush begivenheder og opfylde blokkrav.
Det var det, vi læste om før. Og de tilgængelige hver uge, der kan opnå yderligere målsætninger relateret til Rush, der giver dem mulighed for at optjene flere præmier. Det ved vi. Og så kan vi så se hernede, at du bare kan indløse alle dine Rush point til, at det bliver 100% bare untradeable packs. Og i starten, der bliver det helt sikkert nogle skuffende packs. Det skal vi være indforstået med. Du får ikke bare lige en gratis untradeable 100k pack for at vinde 5 kampe med dine venner. Det bliver noget 2,78 eller sådan et eller andet. Men det kommer på at blive gradvist til at blive bedre og bedre. Så hvis de rammer den okay til at starte med, så folk bliver fanget, og så løbende opdaterer det, så de bliver ved, så er der potentiale for det her. Især hvis det er sjovt. Det er jo det vigtigste. Det skal bare være sjovt at spille. Og matchmaking, der gør, at det er muligt at spille med en valgfri gruppestørrelse på op til 4, uanset om du vil spille solo, eller duo, eller en trio. Ja. Og matchmaking, det er ikke baseret ud fra jeres divisionsniveau, det er baseret ud fra niveauet, I har i Rush. Så man burde finde nogen under den samme niveau som dine modstandere. Så er der lidt den nørdede del, og det er den her fodbold-IQ, som de kalder FC-IQ. Den giver de taktiske elementer et løft, og giver dig en endnu større kontrol over dit holds tilgang, både på og uden for bolden, eller uden bolden, i 11 versus 11 kampe. Så ja, det er en ny AI-model, der er baseret på virkelig data fra virkeligheden af. Den påvirker spillertaktik gennem nyheden spillerroller, som er meget nørdet, og jeg har gået dybt med det en gang. Og jeg skal gøre det lidt mere kort, end jeg gjorde sidst. Og ja, så er der også meget fokus på det her med cheftræner. De har deres egen, ja, spillestil, identitet osv. Så ja, det egentlig bare bliver mere realistisk. Fordi cheftrænerkort afspiller trænerens taktiske præferencer for den virkelige verden, og giver dig mulighed for at påvirke, hvordan dit hold spiller. Så som jeg har nævnt tidligere, og det er jo igen, det er jo ikke en nyhed det her, vi ved det godt, så jeg vil ikke bruge for meget tid på det. Men har du Guardiola? Er det nok med lidt tiki-taka? Er det Jürgen Klopp? Du må nok ikke med, men giv ikke en pres. Er det Postecoglou, så er det en høj linje, selvom du har to røde kort og bare sats på, at modstanderen går offside. Sådan noget. Spillerroller. Det kan tage lang tid, og det gjorde det sidst, så vi gør det lidt mere kortfattet. Jeg blev ikke rigtig 100% sikker på det, men mit bud er, at det nærmest erstatter work rates, fordi det er bare ud fra, hvordan din spiller han tænker. For du kan sagtens sætte ham på én position, og så forvente, at han gør noget, men hvis hans rolle er noget andet, som for eksempel Trent, der er lidt mere attacking wingback, som de skriver her, så er det som om, at hans IQ bare in-game får ham til at forsvare mindre. Det er sådan, jeg har forstået det. Og her der kan vi se alle de roller, der er. Så du kan have en back, der er balanceret. Du kan have en wingback, der er balanceret. Du kan også have en offensiv wingback, som for eksempel Frimpong. Han har ikke så meget lyst til at forsvare. Men der vil du bare gå ind i spillet og så måske se, okay, han er høj i offensiv work rate og medium i defensiv, så han har automatisk bare mere offensiv, men det som mit bud, det er, at de her roller, de har de fjernet. For det er det samme med defensiv midtbanespiller i en for eksempel CDM. Du kan egentlig også bare gøre det ved en CM. Defensiv midtbanespiller, og så sætte den på forsvar. Det vil jeg bare gå ud fra, det er sådan en som Declan Rice, der har medium i offensiv work rate og høj i defensiv, så bliver han automatisk tilbage. Men nu får, kan du bare give ham rollen, eller nok ikke give ham, du skal nok købe en spiller, der har rollen. Fordi hvis du køber Valverde, så vil han ikke have trækket, der hedder defensiv midtbanespiller forsvar. Han vil nok have mere box til box, for eksempel. Så der har jeg stadig nogle spørgsmål for, hvad der kommer til at ske, og hvor stor påvirkning det har in-game. Men ja, det finder vi ud af med tiden, og de kommer også til at blive, ja, der kommer til at blive introduceret alternative spillerroller i løbet af året, som du kan vælge mellem en eller, så du kan vælge mellem en række forskellige spillerkort, så det ser vi på med tiden. Men rollekendskab, hvad er det? Hver spiller har et rollekendskab, der giver mulighed for at udføre deres opgave på et højere niveau end andre spillere. Vores formål med de mange kombinationer af spilleroller og rollekendskabsniveauer er for at sikre dig større variation og flere specialistmuligheder, når du skal vælge spillerkort til dit ultimate team. Så grundlæggende, hvis en spiller tildeles en position, der er blandt vedkommendes foretrukne positioner, så får spilleren adgang til alle positionens rolle på mindst grundlæggende niveau. Så hvis du bruger Trent på højre bak, så som minimum, så kan han alt det, eller alle de forskellige roller, der trods alt er. Der er både wingback, falsback, wing, eller offensiv wingback og bak. Men så er der så endnu mere efter det. Så er der rolle plus. Alle spillere har mindst én rolle plus, hvilket er en rolle, de har særlig erfaring med. Og så er der rolle plus plus, som er reserveret til de bedste af de bedste. Disse spillere er decideret verdensklasse i den pågældende rolle. Så for eksempel Trent vil nok ikke have en falsk bak, kunne jeg forestille mig. Og det vil Frimpong ikke. Frimpong, han vil nok have rolle plus plus i offensiv wingback. Jeg ved ikke så meget. Jeg prøver bare at tænke logisk her. Og spiller du ud af position, så er der bare et gul udopstegn. Så ja, det kommer til at se sådan her ud in-game. Så har du positionen, og så de forskellige roller, og så ved Trent, der er han attacking wingback. Og det er han i plus plus, så det vil sige, at han er en af de allerbedste til det. Og det her billede, det er ikke i den danske artikel, det er i den engelske, så det, jeg skulle lige tilbage at finde det. Men det kommer med et fint eksempel på, hvordan det her roller, det fungerer. Fordi Trent, den viste bare, okay, han er rigtig god til det her, men den viste ikke meget mere end det. Det gør den ved for eksempel Vinicius. Fordi base-rolle, det er bare at sætte ham ud på venstre ving, den position, den kan han spille, sætte den på balanceret, det kan han klare. Hvis du så sætter ham op i angriber og giver ham poacher-rollen, det har han bare lidt mere erfaring med, og det er han bare lidt bedre til. Men hvis du sætter ham på venstre ving og giver ham inside forward, som er det, han er specialist til, så får han rolle plus plus. Smider du ham ned på defensiv midt og giver ham holding midfielder, jamen så er han ude i position, og så duer han ikke rigtig til noget. Håber det giver
okay mening. Og noget af det, jeg ser rigtig meget frem til, det er tilpasser del, og det betyder, at jeg kan dele mine taktikker med jer, mine følgere. Og I kan dele jeres med mig, hvis det er det, I har lyst til, eller med venner for den sags skyld. Det sker via en kode. Vi ved ikke, hvordan endnu, men det finder vi selvfølgelig ud af til den tid. Så vi tænker, damn, jeg har gået dine taktikker, de ser gode ud. Du gik 20-0, 6 uger i streg, for det kommer selvfølgelig til at ske. Hvordan gjorde du? Hvad er dine taktikker? Her er koden. Værsgo, du kan gøre det samme. God detalje. Ellers lidt formationsupdate. De har fjernet 4-4-1-1. De har fjernet 4-3-3 med en falsk nier, og så har de fjernet 5-2-2-1. Og det de også har gjort, det er, at de har fjernet alt, der hedder center forwards og wingbacks. Men det er jo så nok grundet især det her med roller. At Trent, han bliver en wingback med den her rolle. Så andre femmandsformationer, de er her stadigvæk, men wingbacksene hedder bare backs nu. Og der, hvor det hedder center forward, det er for eksempel 4-3-2-1, det hedder bare cams, og det samme i 3-4-2-1. Så er der alt muligt med stadion og kampeoplevelse, og jeg gik heller ikke i dybden med det, da jeg læste alt det her op første gang. Jeg gider heller ikke rigtig gøre det nu, jeg er lidt ligeglad. Så hvis I selv vil læse om det, jeg skal nok linke den her artikel i beskrivelsen. Fordi det her, det er lidt federe. Fordi nu kan man tilpasse sin Evo-kort, så det bliver lidt federe. Og så spørger I, hvad kan jeg tilpasse? Lad mig forklare. Du kan tilføje nye visuelle elementer, der ændrer din spillers kortfarver og tilføjer animationer, eller så går lydeffekter, det er så lidt lille med, til din yndlings spillerkort. Det er også tilpasninger, som du kan bryde dine spillerkort med, så det afspejler dine bedrifter i spillet. Det er ikke muligt at bruge flere på én gang, så hvis du tager en ny kosmetisk opgørelse i brug, erstattes den gamle, giver mening. Og hvordan låser du så op for det? På samme måde som normale EVOs allerede. Og selvfølgelig samme sted, inde på Evolution-siden. Men det her, det er lidt federe, fordi det der, det, jo, det ser federe ud, men det her, det er rent faktisk fedt in-game. For evolutioner kan være en fantastisk metode til at tilpasse og forbedre din yndlingsspiller, men i FC 24 var det ikke muligt at udvikle de ønskede spillerkort grundet adgangskravene. I FC 25 giver vi dig større fleksibilitet, når du opgraderer spillerne. Det betyder, at du ofte kan vælge de spillere, du vil. Og hvordan fungerer det? Fordi vi ved, at i FC 24, der var ofte den her Ivo, hvor vi tænkte, han passer perfekt ind. Min yndlingsspiller, nej, han har en for meget i pace, så nu passer han ikke længere ind. Det er ikke tilfældet i år, fordi i FC 25 vil EVOs have maksimums grænser for diverse færdigheder. Spillere opfylder eller overskrider grænsen, kan stadig vælges på den pågældende EVO og modtage opgraderinger af deres andre færdigheder, så længe de opfylder kravene. Så hvis det virker forvirrende, så lad mig lige skære det ud i pap for jer, for det er faktisk ret simpelt. EA's eksempel, det fejler ingenting. De har en EVO, der kan give dig plus 10 i skud, og du har Jude Bellingham, det vil sige, at han kan blive 85 i skud. Fedt. Men i år, der har de faktisk bare ændret den til, at der ikke rigtig er en maksimum startgrænse for, hvor spillerens rating skal ligge på, men der er en maksimum slutgrænse i forhold til, hvor statten den må ende henne. Så selvom den her Evo giver plus 10 i skud, så har de bare sat en grænse på 80. Og Bellingham, jamen han har 75, så det vil sige, at han kan faktisk kun få plus 5 i skud, men så lever han jo ikke rigtig op til kravene. Det havde han ikke gjort efter 24, men efter 25, så stopper den bare ved 80. Så det betyder, at du stadig kan Evo Bellingham, hvis du har lyst til at give ham 5 plus i skud. Det betyder bare, at du ikke får det maksimum ud af den her Evo, fordi du kunne også have taget en anden, og så giver ham plus 10 eller plus 6, 7, 8, 9. Så har du stadig fået mere ud af den her Evo, end hvis du bruger den på Bellingham. Men hvis du virkelig gerne vil have Bellinghamske Evos, så har du stadig muligheden. Bare ikke fuldt op. Og det synes jeg er en genial detalje. Jeg synes, det er så fedt, og ja, det kommer til at gøre det langt mere muligt at Evo spillere. Og så skal man også tænke lidt mere over, hvem man egentlig vælger. Fordi før i år, der føler jeg virkelig bare, at det er sådan, okay, den her Evo, den er skræddersyet til, du skal tage ham der, du skal tage ham der, du skal tage ham der. Hvor i år, der kommer så mange flere variationer af spillere. Så det ser jeg frem til. Og så har fællesskabet selvfølgelig været ude og komme med nogle ting, og de har lyttet på nogle ting. Ikke på alle ting, fordi hvis de havde det, så var jeg lykkelig. Men dubletlager, det er noget, jeg har set rigtig meget frem til. Det betyder, at hvis du har en masse dubletter, og du bare tænker, åh, jeg gider ikke kviksælge det, og gider ikke følge min telefon frem for at tage et billede, så jeg kan huske det, når jeg skal lave SBC'en, så kan du sende dem ud på lageret. Og når du så går ind i SBC, så kan du hæve tilbage fra lageret og indsende dem der. Genialt. Det kan du med op med, eller op til 100 låste kort ad gangen, og det kan nemt tilgås via SBC lavet. Så det er fedt. Det skulle have været en ting for lang tid siden, og nu er det her. Rivals. Jeg ved ikke, om det er nyt, men de har i hvert fald sagt, at de ændrer nogle ting. De har i hvert fald ændret det til, at det nu fungerer ud fra antal point, i stedet for antal sejre. Dejligt. Så du får 3 point for en sejr, og du får 1 point for uafgjort. Så det kan betale sig rent faktisk en lille smule at spille uafgjort. De har fjernet de her sæson milepælspræmier, hvor du fik en tifo for at spille 90 kampe. Det tror jeg ikke rigtig, vi klager over. Så siger de resulterer antallet af kontrolpunkter, som er checkpoints i Rivals, og introducerer derudover nedrykning for spillere, der dyster i de højeste divisioner, hvilket er dejligt, for det er bare sådan lidt, nu er man i Elite-div, så kunne du bare ikke rigtig rykke ned derfra. For det er ligesom tidligere, at når du først er rykket op i Elite-div, ikke muligt at rykke ned, før sæsonen er forbi, men det er det heldigvis nu. Men jeg vil indrømme de der milepæle der, eller ikke milepæle, checkpoints. Jeg gik som regel bare i gang med at spille, så gik jeg fra 10. div op til Elite-div,
og så spillede jeg ikke rigtig meget mere. Så det var ikke rigtig noget, jeg sådan lå mærke til. Og så forklarer de så ellers, hvordan Rivals kommer til at fungere fra starten af FC 25. Og det kan I se her, at hvis du ligger i Elite Div, første div, anden div, så ryger du ned i 7. div. Altså du starter i 7. divisionen, i stedet for, som alle andre år, at starte i 10. div. Er du i 3., 4., 5., så starter du i 8. div. Er du 6., 7., 8., så starter du i 9. div. Og er du 9. eller 10., så starter du i 10. divisionen. Og som elitespiller, eller første div, hvor jeg lige... Ja, jeg ved ikke, hvor jeg ligger lige nu. Så jo, det kan da være fedt at få lov at starte 10. div, så man virkelig får den der følelse af at starte forfra. Men jeg kan også godt se logikken i, at en elite div og første div og anden div, hvis de bare rykker direkte ned i 10. div og køber det samme spiller som en, der er i 10. div normalt, så vil de smadre personen fuldstændig, og personen, der lige har købt FC25, de kan miste glæden allerede efter en eller to dage, fordi de bare bliver kørt rundt af folk, der alligevel er alt for gode til dem. Nu burde man trods alt finde nogenlunde spillere på folks niveau, og forhåbentlig holde gnisten op i længere tid. Jeg tror i hvert fald, at det er det, der er pointen. Og så kan det selvfølgelig også være for at belønne folk, der ligger herop, at de ikke skal kæmpe lige så meget. Jeg ved det ikke. Ellers en dejlig tilføjelse i venskabskampe, så fjerner de matchmaking-koblingen mellem live venskabskampe og rivals, fordi du blev bare matchet op med den division, du lå i. Nu er det bare i form af form, hvilket jeg ser lidt mere frem til. De siger så, at det minder om champions. Altså, jeg synes ikke, Weekend League er ud for form. Jeg kan snildt tabe 4 i streg og rende ind i en, der 100% er på vej til 20-0. Så de fjernede kontrakter. Fair nok, det var ikke noget, vi gik op i. Og ja, det var så pretty much det. Jeg håber, at den her video gav et lille indblik i, hvad der kommer til at ske i FC25. Jeg ser i hvert fald personligt mere og mere frem til Rush. Jeg var ikke så solgt på den til at starte med. Men altså, jeg kigger en dag i gruppechatten, og så står der bare, altså Opinja, han skriver, vi skal vinde VM i Rush. Hvis Opinja er hype, så er jeg også hype. Og jeg håber også, at min hype kan smitte en lille smule af på jer. Det her roller, det ser jeg frem til. Evos. Fede detalje, det er dejligt at se. Men Rush, det er primært det, jeg kigger på lige nu. Så med det, så vil jeg også bare på videoen. Hvis I kunne lide den, smid like og subscribe, hvis I er nye. Og så må vi se, om jeg laver mere FC25 content, sådan før spillet er ude. Jeg kommer nok til at lave noget, når ratingsene de dropper top 50. Så hvis I vil se det, smid like og subscribe, og ses vi bare igen næste gang. Hej hej.